velkommen til den her video. I denne video skal jeg vise jer, hvad jeg har fået i admin-abusen i går, som der var lørdag. Og så vil jeg også lige tale om giveawayen, som jeg allerede har sat i gang. De som jeg har fået er den her, de her to, og den her med 1,9 og 2,3 og 2,4 og 2,4. Og så en 3 millioner. Og så ovenpå har vi fået rigtig gode ting faktisk. Vi har fået en 4,4, en 5 millioner, og så har vi fået en 6,8 millioner. Og hvis I ikke har set, den giveaway, som jeg har lavet, så har jeg faktisk lavet en giveaway på den her. Gold La Cucaracha med 3 mutation, 6,7 millioner i sekundet. Hvis I gerne vil være med til den giveaway, skal I like og subscribe den her video. Og så skal I kommentere jeres username. Og så kræver det bare, at vi når op på 100 subscribers. Og jeg håber virkelig meget, at vi godt kan nå op på det. Og hvis I ikke har set alle mine brainrots, så er det her faktisk en bedste. Og ja, det var det. Så jeg håber virkelig, at vi godt kan nå op på 100 subscribers, så I godt kan sætte den her giveaway i gang. Og hvem ved, måske bliver det dig, der vinder. Så håber I nød videoen. Tak for at I så den.